Hvordan synes I, det går med at passe barnet? Altså, vi synes, det går godt med baby. Det går også godt. Det går rigtig godt. Ja. Vi synes ikke, det går særlig godt. Det er meget upassende, at I først vågner kl. 12, når jeres barn vågner kl. 7:30 og har brug for jer. Har nogensinde prøvet at have sådan en møgbarn, at det larmer kraftedeme hele tiden? Men... Det larmer helt vildt. Og jeg ved godt, at Randi hun skal have sine 12-14 timer søvn. Hvis Randi ikke får det, så skal hun ikke komme op om morgenen. Og hvis Randi ikke kommer op om morgenen, så skal hun ikke komme ud på aktivering og samle papkasser. Og hvad sker der så? Ja, så dør Askepot. Og ved I hvorfor? Fordi vi ingen smøger får. Ikke også, skatter? Ja, vi skal have vores smøger. Vi er afhængige af den kontanthjælp. Og det ved I godt, ellers så kan vi ikke passe baby. Vi har kraftedeme ikke tid til at ligge om natten og holde øje med baby. Og ingen kontakter. Jeg ved ikke, hvad fanden I ellers vil os til. Det kan godt passe selv. Kraftedeme, men nu holder du din kæft. Med dig, Ulla Bolette. Har du fundet ud af, hvem faren er? Jamen altså, vi venter jo stadig på resultat fra faderskabstesten. Og det er jo enten Ali, Mohammed, Abdullah eller Mahmoud eller Lars nede fra bodegaen, som at der jo ligesom er faren. Det er sgu da min baby, men det kan du sgu da godt se på den. Ja, det er rigtigt, skatter. Det er jo din baby, ja. Du gør det kraftedeme hver gang, du er i byen. Det er fandme typisk. Altså, det skulle da ikke være evigt. Det skulle da ikke være evigt eneste gang, jeg bliver udsat for en gruppevoldtægt. Fandme dårligt. Er du sur på mig nu, skatter? Præcis, skat. Hvad er det sjovt, skatter? Nej, det er et nyt trick, du har lært. Først de læste på det. Jeg sidder lige og gokker lidt. Hvordan går det med dine raserianfald, Randi? Jeg synes ikke, det er så slemt mere. Det er bedre godt, skat. Ja, hun har kun slået mig 2 gange den her uge. Ja. Så det er meget. Det går rigtig godt. Det vil jeg sige. Skat. Der er ikke noget med en episode her for et par timer siden. Nej, Randi! Cigaretten! Randi! Hey! Hvad laver I, mand? Hey, vil du så lige springe på min kæreste? Det er det. Er I dumme, eller hvad? Vi har vurderet, at I ikke er egnet til at tage vare for jeres barn ud for jeres adfærd og opførsel. Så vi vil finde en plejefamilie til ham, hvor han kan få et godt hjem og et godt liv. Jamen hvad så med børnepengene? Får vi så ingen børnepenge? Når der ikke er nogen baby, så er der heller ingen børnepenge at få. Er det helt kraftigt ikke være rigtigt? Så er vi gået her og lavet vuggestue for ingenting. Nu bliver jeg så hissig, Randi. Nu forsvar mig. Men det er fandme heller ikke i orden, det er ikke. Nu har vi rendt rundt og passet det skide lille barn. Jeg gider ikke mere. Tag. Jeg skal lige have mine smøger. Nu sidder jeg. Du har brug for det. Det skal have børnepenge. Hvad skal vi give til den der væk? Det skal vi ikke. Så vi ned på det. Dårligt skide.